lidt chill derude. Ja. Vi håber på, at vi snart får nogle likes, nogle abonnenter. Hvad du synes, bare I ser videoen, så er vi glade. Ja. Nu spørger I nok, hvem vi er. Og her er 5 ting om mig, som jeg rigtig godt kan lide. 1. Jeg elsker stunts. Lige meget hvad det er. Stunts, det kan jeg lide. 2. Jeg elsker musik. Jeg elsker det. 3. Jeg elsker YouTube. Sindssygt. 4. Så jeg elsker bare at hænge ud over. 5. Det er så, at jeg elsker min fugl. Og det var så mig. Ja. Nu spørger jeg, hvorfor vi begyndte på YouTube? Det var fordi vi... Kedede os lidt, og så tænkte vi, Og vi så Armin og sådan nogle sjove YouTubere. de elsker sådan noget. Det kan vi da også godt gøre. Og så Vi er ked af det, vi har sådan en lortekamera, men altså, det må ikke blive. ja. Men det var også